Ja, vi siger tak. Nu overtager jeg styringen af det her. Ja. Meningen er jo, at han skal hudflettes meget, ja, meget voldsomt. Nej. Meget, meget voldsomt. Men det korte lange er, at når man har været ansat i et firma i mange år, så synes jeg også, det er fantastisk at få lov til at sætte sig meget indgående ind i firmaets historie. Og et godt gammelt ord siger jo også noget om, at hvis man skal kunne indstille sig på, hvordan man skal håndtere tingene i fremtiden, så skal man kende fortiden særdeles godt. Og det har jo altid været sådan i politiet, at det med historieskrivningen, det har ikke rigtig været noget, vi har givet den i. Og man har jo ofte bare levet i nuet og fyret en hel masse ord af om den situation, man er i nu, og de sager, man bliver involveret i. Og derfor er det utroligt pragtfuldt, at der er en, som har givet sig tid til at grave helt ned under gulvbrædderne og finde, hvad skal man sige, mulden omkring politiets opståen. Og det synes jeg, at du har gjort på en eminent måde. Da jeg gik herop på gangen for et øjeblik siden, så var der en, der kom og stak mig en bog i hånden. Nu vil jeg ikke stå og reklamere for en anden bog, men som sagde, du skal lige have den her som en gave fra mig, fordi den siger noget om politiets adfærd i en retsstat, og det var sådan ment meget negativt. Og jeg kunne godt tænke mig indledningsvis at spørge dig, Henrik, hvad mener du egentlig om udviklingen, når vi ser på det med retspolitiske og retssikkerhedsmæssige øjne fra 1682 til i dag? Se, det var et stort spørgsmål, men en stor fornøjelse også, ikke? Fordi jo, altså, lad os starte med det med historien overhovedet, ikke? Altså, du siger, firmaet skal have en historie, ikke? Og firmaet har en historie, men en firma skal også have skrevet sin historie, og det er jeg faktisk meget enig i. Der er ikke noget firma, der er ikke nogen koncern, som politiet jo er nu omstående, som med respekt for sig selv, som ikke skal have skrevet sin historie. Og hvorfor skal de så det? Det skal de jo, fordi, altså, lige præcis som du siger, man står der i nuet, og det er dagligdagen, og ja, så tager tirsdag, tager mandag, og onsdag tager tirsdag, ikke? Uden at du reflekterer over, hvad er det for et system, du er en del af, ikke? Og i det øjeblik, man begynder at kigge på, altså, hvor alt det kommer fra, ja, så får du altså en forståelse for, hvorfor det ser ud, som det ser ud. Men du får jo også en forståelse for, at det har ikke altid set ud, som det har gjort. Mm-hmm. Altså, at tingene er ikke naturgivende. Man kan sagtens ændre på, hvis det er det, man vil, ikke? Så det, man skal kigge på i dag på dansk politi og sige, det her, det bryder vi os ikke rigtig om, det er man ikke nødvendigvis bundet af de næste 500 år, og så man kan faktisk godt lave om på det. Og så vil jeg sige, det med det retspolitiske, ja, det er jo dødssvært at svare på, fordi der er nogle af de ting, som er sket med dansk politi i forbindelse med politireformen i 2007 og frem til nu, som har været rigtig møjligt, ikke? Og så er der andre ting, som har været aldeles fortræffelige, og som, ja, som alle på en eller anden måde har råbt og skreget på helt frem til 2007, ikke? Så derfor, det er jo meget blandet, ikke? Altså, der er ikke et entydigt svar på det. Nej, nu tænker jeg selvfølgelig ikke mindst på starten i 1682, ja, hvor jo politimesteren, eller politidirektøren, eller hvad vi nu skal kalde ham. Mesteren. Ja, ja, mesteren hed det på det tidspunkt. Vi kan jo kalde folk, hvad de vil, ikke? Bare der kommer penge ind på bankkontoen. Men det korte og lange er jo, at han havde jo rent faktisk en magt, der var ganske uhyggelig. Ja. Også set med en politimands øjne, ja, hvor han jo både var udøvende og dømmende magt. Det er fuldstændig korrekt, ikke? Næsten altså, måske lovgivende også i nogle sammenhæng. Nej, det var han vel ikke, men altså, han var udøvende magt, og han var anklagemyndighed, og han var dømmende magt. Ja. Og derved adskiller han sig i virkeligheden jo ikke fra den måde, man i det hele taget havde retssystemet skruet sammen på der under enevælden. Mm. Altså, fordi den almindelige, altså, der var en selvstændig embed som politimester i København, og efter 1814 som politidirektør, ikke? Det titler man på det, ikke? Ja. Men uden for København, ikke? I det øjeblik, du kom uden for voldene, hvad var det så? Ja, så var det enten birkedommeren ude i birkerne ude på landet, ikke? Eller det var herredsfoderne, som stadig ude på landet, eller også var det byfoderne inde i byerne, der var politimestre. Og hvad var de i virkeligheden? Ja, de var jo ikke politimestre i virkeligheden, de var jo dommer. Mm. Altså, det vil sige, at politifunktionen, politimyndigheden lå sammen med anklagemyndigheden, og lå sammen med den dømmende myndighed i hele resten af landet, og også i virkeligheden. Og det gjorde den jo, tro det eller ej, men det gjorde den jo i virkeligheden helt frem til retsplejereformen i 1919. Altså, så langt skal vi jo frem, før der bliver, så at sige, ryddet op i det. Og indimellem har der så været Danmarks Riges Grundlov i 1849, den 5. juni, hvor der jo direkte stod, altså, at den udøvende magt skulle skilles fra den dømmende magt. Ja. Ja. Og så kunne man tro, at det skete så rimelig hurtigt, men det gjorde det under ingen omstændighed. Så var det evig tid. Vi skal altså frem til 1919, før vi har et system som det, vi kender i dag. Ja, det er egentlig ret fantastisk. Det er fuldstændig utroligt. Ja. Og det fortsætter jo, fordi nogle gange, så hører man jo, altså, der er problemer med behandlingen af klager over politiet.
Altså, det er en meget almindelig forestilling, at politiet behandler klager over sig selv. Mm. Og, ikke? Og hvor kommer den forestilling fra? Jo, den kommer derfra, at politi og anklagemyndighed stadigvæk hænger sammen. Ja. Og hvor man i 1919 jo sådan set godt kunne have stoppet op og sagt, nu har vi den udøvende politimyndighed, så har vi anklagemyndigheden, og så har vi den dømmende myndighed, nu laver vi tre forskellige myndigheder ud af det. Det gjorde man jo så ikke. Man lå anklagemyndigheden ligge hos politiet, og der har du så forklaringen på, hvorfor at mange mennesker synes, at det er da mærkeligt, at politiet får lov til at undersøge sig selv, fordi politiet netop både er politi og anklagemyndighed. Nu er det jo så sjældent, at der er noget at klage over ved politiet, så det... Ja, sådan kan du nok ikke helt sige det. Nej, det kan jeg nok ikke. Der er mange klager, ikke? Altså, jo. Og det er jo på en måde vigtigt. Altså, det er jo et demokratisk problem, ikke? At det i hvert fald har udseende af, at det ikke bliver behandlet fair og nøgternt ordentligt. Men vi har jo stadigvæk i dag, har vi jo en enestående stilling i verden, når man så må sige, når vi netop snakker om samspillet mellem anklagemyndighed og politistyrelsen. Og det er jo ikke ret mange lande, vi kan sammenligne os med, eller der kan sammenligne sig med os. Ser du det som et problem? Jeg skal da lige ikke undlade at gøre opmærksom på, og jeg selvfølgelig synes, det er en kæmpe fordel. Ikke fordi jeg tror, vi blander tingene sammen, men fordi det rent faktisk gør tingene meget, meget nemmere, og der er hurtigere sagsbehandling. Men ser du det som et problem? Ja, det er et problem, ikke? Altså, det er jo ikke bare mig, der ser det som et problem, fordi i virkeligheden, da man lavede en politiklægeordning der i 1973 i forbindelse med politireformen, ikke? Så sagde man, okay, vi må have nogle lokalnævn, hvor de, altså hvor menigmanden, hvor borgerne kommer med ind og kan behandle klagerne over politiet, ikke? Det kørte sig en vis periode, indtil det mistede sin legitimitet. Og så lavede man ordningen om, det er 1996, så sagde jeg, at statsadvokaten var ind over, ikke? Mm. Og det har så kørt i en periode, og så er det jo ikke nogen hemmelighed, at fra næste år, så kommer der en ny ordning. Ja, altså, man er nødt til at reparere på den. Det må du jo indrømme, ikke? Det er jo ikke bare, at man siger, her har vi en ordning, den er god, den er velfungerende, den beholder vi, sådan foregår det jo ikke. Nej. Den kører en vis periode, og så kigger man på den, ikke? Men det har vel også noget at gøre med, at vi har vel et samfund, som... Jeg har ikke den opfattelse, at man er ved at miste autoriteten, men man er mere spørgende, og man sætter spørgsmålstegn ved de beslutninger, der bliver taget. Og det er vel også et resultat af det, at man bliver nødt til at finpudse nogle af de regelsæt. Jo, men det er da fint, at folk spørger. Altså, det synes jeg også. Det gjorde de også i 73, ikke, da man lavede ordningen. Ikke? Jo, det er rigtigt. Altså, så der er ikke noget nyt undersøgning. Nej, men der er mange, der mener så, at nu har man mistet tilliden til politiet, og man har ikke autoritetstro mere, var det dog besværligt. Ja. Men det mener jeg heller ikke er tilfældet. Nej, jeg vil godt lige sige noget med det med tilliden. Ikke? Altså, fordi mistet tilliden til politiet, der er jo ingen diskussion om, altså, at efter politireformen, det er 1. januar 2007, de første par år, så var der faktisk mange, der mistede tilliden. Ikke? Det kommer man jo ikke udenom, fordi folk ringede ind og sagde, hjælp, der står en mand med en brødsager herude, hvor, altså hvis man var heldig, så var der nogen, der tog telefonen og lyttede på det, ikke? Og hvis du var uheldig, så blev der sagt, jamen luk døren, ikke? Eller gem dig under sengen, eller kan du ikke klare ham selv? Eller? Ja, det er rigtigt. Det er jo rigtigt. Altså, jeg har bemærket mig, at da vi lavede reformen i 38, der blev der sagt et eller andet om, som du skriver i din bog, at det var vel ikke den mest elegante reformændring, man der fik lavet. Og man kan vel næsten sige, at det samme gjorde sig gældende i 2007. Det knev lidt med den kunstneriske udførelse, og det er hamrende ærgerligt, fordi intentionerne bag reformen var jo i og for sig gode nok. Og det kan jo føre til at lige prøve at røre ved en anden sjov ting, som jeg synes er gennemgående i bogen, det er jo spørgsmålet om slagsmålet mellem de forskellige instanser. Om vi nu snakker Justitsministeriet, vi snakker Rigspolitichefen eller Statspolitichefen, eller hvad søren de hed, og så politimestrene ude omkring, som jo i hvert fald frem til 2007 jo stort set har været enevældige kejsere i deres små politikredse. Det var den konstruktion, man jo lavede der i 1. april 1938. Altså dengang, der tog man tog de kommunale politistyrker, som var ordenspolitiet, altså dem, der opretholder tryghed, sikkerhed, fred og orden, ikke? Ude i kommunerne, og så tog man det statslige kriminalpoliti og lagde sammen til en enhedsorganisation, til et rigspoliti, som det blev kaldt, ikke? Og der lagde man det sammen der, men hvad gjorde man på ledelsessiden? Der sagde man, ja, lige præcis, vi har jo de her politimestre og politidirektør i København, og dem har vi 72 af. De kan nemlig sidde ude i hver deres kreds, og så kan de råde og regere fuldstændig suveræn over det operative politiarbejde. Men hvad gjorde man så samtidig? Jo, der lavede man et embede som rigspolitichef, ikke? Mm-hmm. Som man gav alle penge.
Og det vil sige, at rigspolitichefen rådede over, han havde budgetmagten, han rådede over pengene, ikke? Og politimestrene og politidirektøren, de rådede over politiarbejdet. Og det siger jo sig selv, at den konstruktion er jo fuldstændig galimatias, fordi ja, så længe de alle sammen er enige, ikke? Så længe man har en konsensuskultur, altså, så fungerer det jo sådan set fint nok, ikke? Altså, så flyver den der sommerfugle alligevel, ikke? Men i det øjeblik, der er uenighed, ikke? Hvis rigspolitichefen synes, at det politiarbejde, der blev leveret i en eller anden politikreds, var fuldstændig uacceptabelt. Så må du ikke gøre noget ved det. Jo, det kunne han godt, for det så kunne han sige til politimesteren. Hvis du ikke makker ret, så får du ikke lov til at få din dør malet lilla, vel? Så får du den ikke malet, vel? Altså, du får ikke nogen biler, eller du får ikke... Altså den der vanvittige last, altså næsten chikanemodel gensidigt, ikke? Eller også må han gå op og sladre til justitsministeren. Ja. Men sagen er den, at justitsministeren plejer jo ikke at blande sig i, hvordan det operative politiarbejde foregår. Nej, ikke så voldsomt meget. Der er en tradition for det. Og det kan man sige, hele det der rodesystem, som det jo var, ikke? Det blev der ryddet op i ved reformen i 2007, og det er en af de rigtig gode ting ved den reform. Ja. Altså nu har man en rigspolitichef på toppen, og så har du 12 politidirektører, så har du en politimester i Grønland, ikke? Og du har en på Færøerne, ikke? Men det er, det er rigspolitichefen, der sidder i toppen, og simpelthen kommandovejen ned igennem er fuldstændig indiskutabel. Der er mere orden i huset nu. Der er meget mere orden i huset, så det ligner også andre huse, kan man sige, ikke? Altså alle firmaer, var det det, du sagde, ikke? Altså alle firmaer vil jo have den form for kommandovej, ikke? Hvor det andet, det var et refleks af, hvad der var politisk muligt den 1. april 1938, ganske ærligt, ikke? Jo, selvfølgelig. På den ene side, så stod der, og verdenskrigen, den stod for døren, ikke? Alle vidste, at det så fuldstændig ud af helvede til. Altså, der var sorte skyer overalt, hvor man kiggede hen, ikke? Så kunne du ikke have 72 politimester, der lå og rodede og regerede og traf dispositioner i øst og i vest. Du var nødt til at have en eller anden koordinerende enhed, ikke? Og så fik man alligevel ikke rigtig lavet det. Og netop verdenskrigen var jo netop en sort skygge henover dansk politi, og gav det, man sige, mange frustrationer også efterfølgende. Jeg bemærker mig, at man lige efter 2. verdenskrigs afslutning, det er meget tidligt i sommeren 1945, gav udtryk for, at nu skulle vi have afmilitariseret politiet totalt, sådan så det blev en flok søde, rare panserpasser igen. Model England, ikke? Model Bobby fra England. Ja. Uden våben i hånd, andet end politistaven, ikke? Og det var jo selvfølgelig, det tror jeg også, man gennemførte langt hen ad vejen, men det var jo relativt naivt. Og set i det videre perspektiv, så holdt den jo ikke ret mange meter. Nej, du kan sige, altså så længe at der er ikke nogen, der vidste, at den kolde krig, den mere eller mindre brød ud, vel? Altså så kunne man så godt tillade sig at sige, at det er fint nok med en politistav, ikke? Men du er nødt til også at disponere med henblik på den situation, hvor der ikke er daglig brug, men hvor det hele står i flammer, ikke? Ja, det er klart, det er klart. Og der er du nødt til at have, du er nødt til at have nogle magtmidler, som kan matche den situation. Ja, det er klart. Og det har tendensen jo desværre været til, at man har været nødt til at gardere sig mere og mere. Ja. Jeg kan huske, altså nu er jeg jo en gammel dreng, så i... Vandkanon, du. Vandkanon. Der er ikke noget, der hedder vandkanoner. Det hedder et brand- og redningskøretøj, ikke? Jo, det står der nok på den. Altså. Ja. Men det går langt, jeg kan huske, da jeg var i 1970 under verdensbankurolighederne, som på daværende tidspunkt var jo noget af det værste, vi nogensinde havde oplevet. Og hvor folk gik jo fuldstændig agurk. Og det var vel også en... Det var selvfølgelig en følge af Vietnamkrigen, og selvfølgelig også en følge af, at Verdensbankens formand, det var den tidligere amerikanske forsvarsminister, Robert McNamara. Men der stod vi jo rent faktisk som politifolk i den pæne uniform, med mellemfrakker på, så de forhindrede os jo ved at løbe, for der klodsede vi rundt i dem, og de sorte dansesko, og så havde vi virkelig noget gedigent sikkerhedsudstyr. Det var sådan en lille paphjelm. Og så for at understrege alvoren, så var der sat et klistermærke på, hvor der stod politi. Ja. Der er jo sket en udvikling siden da. Det må man sige. Ja. Jo, og det er jo noget mærkeligt noget, fordi altså på den ene side, når man betragter det udefra, så er det vanvittigt bekymrende, at uniformen bliver mere og mere skræmmende. Altså det er jo det, der sker, ikke? Altså, og samtidig må man sige, altså når man så ser for eksempel efter urolighederne på Nørrebro der i 1993, antallet af skader på politifolk, de tilsiger jo, at du kan ikke sende folk ud. Altså du kan ikke sende folk ud og lave det arbejde, uden også at beskytte dem. Det kan du simpelthen ikke, vel? Og så bider det sig selv i halen, ikke? Og det er jo så hele tiden et spørgsmål om at finde balancen, så man ikke overreagerer. Og der tror jeg nok, at netop 18. maj 1993, det var virkelig en øjenåbner, som også du beskriver det i bogen.
skolen. Der lærte vi lektien, og jeg synes i øvrigt, i parentes bemærket, det var meget, meget synd, at Asbjørn Jensen, han skulle spænke sådan, som han blev. For han satte jo rent faktisk fingeren på de i hvert fald tre elementer, der gjorde, at det gik af helvede til på Nørrebro. Ja, hvad siger du, gassen? Eller den manglende gas? Hvad siger du mere? Ja, så tænker jeg på kommandosystemet, jeg tænker på politifolkens beskyttelse, og i øvrigt også måden at agere på rent taktisk. Ja, okay. Altså, det er rigtigt, han peger på, at politiet på Nørrebro der natten, 18. maj 1993, rykkede jo frem i kæder, fuldstændig ligesom man gjorde i middelalderen. Ja, fuldstændig. Altså rykkede frem, ikke? Altså en kæde, ikke? Og så bliver de polariseret mere eller mindre, ikke? Og det er jo klart, altså, at efter Asbjørn Jensen har skrevet den der sine rapporter, var det jo i virkeligheden, ikke? Ja. Altså efter han har skrevet dem, jamen, så siger man, ja, det her, det går simpelthen ikke. Vi er nødt til at sætte folk ind i biler, så de kan køre frem og tilbage. Ja, og så får vi jo det der indsatskoncept, ikke? Ja. Med hårdt af bilerne, ikke? Og det er klart, altså, og det skulle han selvfølgelig ikke have spanket for, men det er ikke det, han blev spanket for, vel? Altså, nej, det ved altså, han blev spanket for, at han sidder der, og så kigger han på bånden, og han lytter på bånden, ikke? Det er videobånden, ikke? Og så hører han jo ikke, at der blev sagt skyd efter benen. Nej, altså, hvis han nu bare havde hørt det, havde forholdt sig til det, så havde det jo set anderledes ud. Ja. Altså, nu kan man sige det hele taget. Altså, hele den historie var jo meget politisk betændt, ikke? Det er i høj grad, ja. Altså, det var meget politisk betændt, ikke? Altså, første udgangspunkt var, at statsministeren gik i radioen og sagde, vi støtter dansk politi, ikke? Og så hele vejen, lige siden da, ikke? Har det været sådan en form for retræte, ikke? Altså, der var ikke nogen, der støttede dansk politi, da det kom et stykke, vel? Men det understreger jo også en helt anden problemstilling for politiet. Det er jo netop spørgsmålet om den politiske bevågenhed og den politiske interesse, og den har vel ændret sig voldsomt hen over årene. Det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Nej, det tror jeg selv ikke. Det tror du ikke? Nej. De der venstrefolk, der sad der i begyndelsen og var for decentraliseringen i lange baner. Jo, var det bare en ideologisk diskussion? Var det også sådan nede på sagsniveau, man blandede sig? Jo, det kunne de sagtens finde på. Altså, jamen, de kunne finde på. Altså, da statspolitiet blev oprettet der i 1911, ikke? Ja. Der er det jo venstre, der sidder ved regeringsmagten. Og det vil sige, at de er ikke interesserede i at have noget stort korps, men de er interesserede i at have korps. Altså, det er ikke det. Altså, så de er nede i detaljen. Skal vi have to mand per arm, ikke? Eller skal vi have tre mand per arm? Ja. Eller skal de være til hest, eller skal de være til fods? Eller sådan noget. Så de er nede i det der, ikke? Ja, så, ja. Ja. Nej, den politiske bevågenhed, altså. Man kan sige, at det, der vil ske lige her nu, altså i forbindelse med finanslovsforhandlingerne, er jo, altså, at den politiske bevågenhed er blevet myntet ud i, at man ligesom har løsnet grebet om politiet, ikke? Altså, hvor man i mange, mange, mange år fra politikernes side har haft det meget fasttag i politiet, blandt andet i form af, at man siger, I har så og så mange mand på normeringen. Altså man har været helt nede i det, ikke? Altså, ja, ja. Så og så mange politiassistenter, så og så mange kriminelle assistenter, så og så mange overtjener. Ja, og nu skal du huske at skrive så og så mange sager, og jeg ved ikke hvad. Ja, ikke? Altså, det har man jo, den måde har man jo styret på, ikke? Og så har man senere gået over til at styre på ja, mål og rammer, ikke? Altså, det der new public management system, ikke? Altså, hvor du sætter nogle mål op. Og der har man jo så styret på sagsområder, ikke? Altså, ja. Altså, så skal der altså forlismæling, ikke? Og, hvad synes du om det? Er det smart? Nej, det er ikke smart. Nå, det synes jeg heller ikke. Nej, det er ikke spor smart, altså, fordi det, der sker, det er, at typisk har det jo været aftalt for fire år gangen, ikke? Altså sådan nogle flere års aftaler, ja. Ikke? Ja. Og det vil så sige, at det, man sidder og aftaler op til de fire års periode, det kan simpelthen være relevant nok og aktuelt nok, når man aftaler det, ja. men hvad var det, du selv har nævnt en gang, ikke? Altså, da man lavede den sidste aftale, og sådan, der løb ud her nu, ikke? Der glemte man banderne, ikke? Altså, jo, jo. Der var ikke en djævel, der havde forestillet sig, at banderne ville gå ind og blive et problem. Og det betyder jo så, at man har jo ikke uden ressourcer i politiet til at tage sig banderne, vel? Altså, så skal du tage dem et andet sted fra, ikke? Bare rundt på dem. Ja, skal du flytte rundt på dem, ikke? Du vil sige, det, der så er nu sket, det er jo faktisk, man har sagt, okay, det er stadigvæk interessant, at PC skal have penge, ikke? Ja, ja. Det er stadigvæk interessant at kigge på banderne, ikke? Og det er stadigvæk interessant at sørge for, at servicetelefonen 114, at den fungerer, ikke? Men udover det, har man jo løsnet bindingen. Ja, men det er rigtigt. Det har man faktisk, ikke? Og så har man sagt, at altså, vi ser på det igen om et år. Men kun for et år. Ja. Vi ser på det igen om et år, ikke? Samme år ved samme tid. Vi håber, de holder stigen. For ellers så tror jeg nok, at det giver nogle problemer. Men hvordan ser du fremtiden for dansk politi? Tror du, der er sådan en god, tryg fremtid, hvor man kan få lidt albuerum, og hvor man også kan få lov at lave sit arbejde, som man har lyst til, også som til gavn og glæde for befolkningen? Det vil jeg absolut tro. Altså, jeg vil tro, det der sker. Altså, det, altså på en måde arbejde siden for sagen, ikke? For man kan sige, helt den der kæmpemæssige omstilling, som politireformen har været. Ikke bare for kunderne i butikken, men jo for Gud også for dem, der har været ansat i butikken. Ikke? Altså, det lag af folk, som har fået ørene i maskinen inden for firmaet, ikke? Som ikke fik de job, de gerne ville have, ikke? Og som sad der som mismodige og tunge, ikke? De forsvinder jo stille og roligt. Ikke? Altså, den kultur, den ja, om fem år, om fem år, det er, I forsvinder stille og roligt, ikke? Om fem år, den kultur væk, simpelthen, ikke? Ja, ja. Så det vil sige, så har du en helt anden form for ro på bagsmækken, ikke? Og så har du et meget mere
altså sådan et meget mere homogen politi. Altså folk, der kommer ind i styrken nu, har jo ikke kendt, de har jo ikke kendt altså de der dårlige ting. Hvis man så bare lige sørger for at lære af historien, og så skulle fremad med en vis optimisme, så skulle der sådan set også være håb. Og derfor er det her jo også vigtig læsning for, ikke mindst for den undrende offentlighed, men også for politifolk i almindelighed. Jeg synes, det er utroligt vigtigt, når man arbejder sådan et foretagende, at man også har fundamentet til at skue fremad. Så jeg tror også, at vi kan se med sindsro frem på, at det skal nok flaske sig.